Velkommen hertil. Lige en lille opdatering på vores sæson med en ny bil. Vores Skoda, som kalder Max, er en, vi har hentet i Finland. Den er 3 år gammel. Jeg har kørt 1200 km cirka. Så det er jo ikke meget for en bil, der er 3 år gammel, så den er nærmest ny. Så det er den, vi skal ud og hygge os med i år. Og vi har været i Belgien her for 14 dage siden og kørt løb. Det var et rent testløb for lige at lære bilen at kende. Og det var i regn og blæver og de belgiske veje, som de nu er. Så det var en rigtig god test, det fik vi rigtig meget ud af. Så kørte vi en test i Danmark sidste lørdag. Og det var også rigtig god. Så nu føler vi os godt klar til at komme ud og kæmpe her i første afdeling af tysk mesterskab, hvor vi har valgt at deltage i Gentleman Trophy. En klasse, de kører sideløbende med R5-klassen. Så vi føler os meget klar til at give gas.